Hej, det er Jasmin fra Nail Republic. I dag jeg vil gerne vise jer, hvordan jeg laver min almond shaped negle. Jeg bruger i dag Peach Core Powder fra Young Nails. Jeg har preppet min negle. Du kan se, hvordan jeg prepper min negle. Jeg har nogle andre videoer på min YouTube-channel. Der kan du se, hvordan jeg prepper min negle. Jeg har lagt 2 coats af protein bond. Og så er jeg klar til at starte. For mig det er meget svært at sige, hvor meget væske jeg skal have på min pensel. Men jeg plejer at dyppe min pensel, ligesom I kan se her. Jeg dypper min pensel. Og det er ligesom, jeg kører dem op. Og så det er ligesom væsken kommer ned. Så det er ikke helt våd. Men der er masser af, af væske her. Så. Jeg først begynder altid, når jeg skal lave den her slags negle, med at bygge ligesom en lille tip her. Meget tynd. Altid tør min pensel. Efter jeg lægger en kugle her på neglen. Og så begynder jeg ligesom at give dem facon. Og det her hjælper mig, at jeg skal ikke file for meget. Så hvis man laver faconen fra starten, så er det meget nemmere. Og man spilder ikke så meget produkt. Så jeg presser lidt. Jeg håber, det er tydeligt at se for jer. Men jeg har lige lavet ligesom en tip med formen af neglen. Og så skal jeg bruge 2 store kugler for at bygge hele neglen. Så jeg skal have en stor, eller så stor som jeg kan. Og så skal jeg lægge dem her. Renser jeg min pensel igen. Og så glatter jeg hele området her med neglebånd. For at undgå at få en tykkekant. Og derfor også undgå, at min negle begynder at lufte for hurtigt. Det er virkelig det vigtigste. At glatte med sin pensel her, når man lægger akrylen. Det er meget svært at file det her med håndfil, når der er nogle store kanter. Så det er derfor det er vigtigt, at man fokuserer på at glatte så meget som man kan alt det her. Så. Og så lægger jeg en kugle mere her. Som I kan se, det her det er bare så nemt. Det er det nemmeste man kan lave. Det er kun 2 kugler. Og så er jeg næsten færdig. Og fordi jeg arbejder stille og roligt med produkter, så der er ikke så meget buller og hul og sådan noget. Så det bliver meget nemt at file dem og give dem facon. Det kommer ikke til at tage så lang tid.
Og neglene kommer til at se rigtig pæne ud. Og jeg siger det ikke, fordi jeg har lavet det. Så. Som I kan se. Jeg kan godt lide at kalde det her maven af min pensel. Så jeg presser jeg giver neglene form med maven af min pensel. Det her lille område. Bare som skub, presser ned. Lige så stille. Ja. Og så er jeg færdig med at støbe min negle. Så nemt, og så hurtigt. Ja. Så nu er mine neglene helt klar. Hårdt. Så nu kan vi begynde at file dem. Og jeg kan godt lide altid at begynde at file facon. Det er der, hvor jeg starter. Som du kan se, nu er jeg færdig. Og det er så vigtigt, at når man støber neglene, man gør det på den måde, at man behøver ikke at file for meget, når man bliver færdig. Det var så vigtigt for mig, og det er altid så vigtigt, at man glatter alle det her område så meget, som man kan med sin pensel. Så på den måde, når jeg filer, så er alle det her kant væk. Der er slet ikke noget. Og det betyder, at neglene kommer ikke til at lufte. Hvis neglene lufter sig hurtigt, og med hurtigt, jeg mener 3-4 dage, så betyder det, at man behøver at arbejde lidt mere med sin måde at lægge akryl på den her område. Du ligger for tæt på neglebånd, hud. Du ikke presser den ordentligt ned og glatter dem. Eller du heller ikke filer dem ordentligt til at lave den der kant forsvinde, før du bliver færdig. Så man kan sige, at det er nogle dårlige produkter, det er fordi min kunde bruger for meget hænderne og sådan noget. Men det har meget, de fleste tilfælde, det er på grund af, at man har ikke man har ikke arbejdet på den her område ordentligt. Når det er det første uge, at det lufter sig. Det er selvfølgelig med brug og ugerne, altså, så er det er helt klart, at nogle gange kan det begynde at få nogle problemer, nogle neglene, men det skulle ikke ske før 2 uger, vil jeg sige. Så, men det er selvfølgelig, der er forskellige tilfælde og sådan noget, så jeg vil bare gøre jer opmærksom på, at
på, at I lærer at bruge sine produkter på den her område, for at undgå så meget problemer med luft og sådan noget. Ja, så når jeg bliver færdig med at file og tørre mine negle, rense dem med alle de her støv og sådan noget, så jeg kan godt lide at give en lille bitte coat i den her område med min proteinbånd igen. Så venter jeg lige, at den tørrer lidt. Og så bruger jeg min finish gel. Og så skal den tørres i 2 minutter i min UV-lampe. Og så er den færdig. Jeg lægger lige en billede lige efter det her, så I kan se, hvordan det ser ud tættere på. Jeg håber, at den her video hjælper jer. Og hvis I har nogle spørgsmål eller noget at sige, så kan I bare skrive til mig på min Facebook-page, Nail Republic. I kan også bare skrive en kommentar under videoen på min YouTube-channel. Og I kan også skrive noget, hvis I har noget at sige, på min Instagram-page, nailrepublic.dk. Så ja, vi ses.